Du lytter til afsnit 6 af Skolegården, en podcast af og for elever. Dagens gæster er Caroline Helene Hermansen, Nikolaj Manggaard og Rasmus Andersen. Og jeres vært er Josefine Bragt. Velkommen til jer i studiet, og selvfølgelig velkommen til jer, der lytter med. I dag der skal vi tale om digitale værktøjer. Der er mange fag i skolen, hvor digitale værktøjer er en hjælp i undervisning, og i dag tager vi jeres dilemma op omkring skolen og jeres relationer til de her værktøjer. Men først, så lad os egentlig lige hilse på gæsterne, der sidder i Monopolet i dag. Caroline, vil du ikke lige sætte ord på, hvem du er? Jo, mit navn det er Caroline Helene Hermansen. Jeg er bestyrelsesmedlem hos Dansk Skole, og jeg sidder som lokalformand for DSC Trekantsområdet. Så er jeg 15 år gammel og går i 9. klasse på Nova-skolen i Vejle. Ja. Hvad betyder digitale værktøjer for dig? Jeg tror, at digitale værktøjer er et ret stort emne med ret mange forskellige værktøjer. Men generelt så handler det jo om, at vi har en masse værktøjer og hjælpemidler, der kan hjælpe os ind i vores undervisning. Nikolaj, vil du også lige præsentere dig selv? Jo, altså jeg hedder Nikolaj. Jeg er 15 år og går på Elsted Skole i Aarhus. Så er jeg lokalformand for DSC Østjylland, som også gør, at jeg sidder i bestyrelsen. Hvilke digitale værktøjer har du brugt i din undervisning? Altså jeg tror, de digitale værktøjer, jeg har brugt, det er meget sådan de basisværktøjer, man også bliver introduceret til i skolen, som altså math solver, text analyzer osv. osv. Og Rasmus, vil du ikke også fortælle lidt om dig? Jo, jeg hedder Rasmus Andersen, og det er dagligt, der er sekretariatschef hos Dansk Skole. Jeg gik ud af skolen for et andet år siden. Ja, hvad er din mening til digitale værktøjer? Altså, nu selv i folkeskolen havde jeg jo diverse digitale værktøjer ret tæt ind på livet, i og med, at jeg var superbruger på min skole i både AppWriter, Text Analyzer og diverse programmer. Så på den måde har jeg også stadig en dyb indsigt i, hvad er det for nogle programmer, der bliver brugt ud omkring på de danske folkeskoler. Cool. Det er dejligt at have jer med i dag, så vi må hellere komme i gang. Men først så lad os egentlig lige høre, hvad digitale værktøjer det er. Altså digitale værktøjer er jo en teknologi, der bruger digital information til at løse en opgave eller et problem. Og er der nogle af jer, der sådan har brugt digitale værktøjer til at løse en skoleopgave? Hvad med dig, Rasmus? Nej, jeg har brugt rigtig mange digitale værktøjer. Altså det er jo både alt fra hvordan man kan analysere en tekst korrekt, til hvordan at du staver korrekt, til hvordan visse ordlyden er i dem. Altså du kan bruge, jeg bruger personligt meget, altså diverse AppWriter og hvad kan man så sige, tekstanalyzer mere, fordi nu var jeg også ordblind, det vil sige, det giver også en del i forhold til det, men jeg vil også sige, jeg nåede også at lære kendskab til ChatGPT, som jeg personligt ser som et stærkt værktøj ind i skolen. Ja. Er I andre enige med det, eller har I brugt noget andet i en anden sammenhæng? Jeg mener, at jeg kommer fra en skole, hvor man er meget sådan forskrækket over de her digitale værktøjer, så jeg lærer ikke rigtig at bruge nogen af dem. Altså det er jo mere sådan GeoGebra og ordbogen, og sådan resten er man lidt forskrækket over, og man tør ikke rigtig at bruge dem, fordi lærerne ikke rigtig har kendskab til det, og de kan ikke undervise os elever rigtigt i det, og så bliver ligesom bare stillet forbud op omkring de her digitale værktøjer. Ja, hvad med dig, Nikolaj? Altså jeg tror også, altså det her med digitale værktøjer, generelt så tror jeg bare, altså det handler om, hvordan man bruger det. Altså hvis vi også skal sådan definere, hvad digitale værktøjer er, så vil jeg også mene, at det altså faktisk er alt, man gør på sin computer. Det er også selve computeren, som er et digitalt værktøj. Altså det er også en lommeregner, man tænker ikke så meget over, hvad det er, man egentlig bruger, som er et digitalt værktøj. Men generelt så er det faktisk alt, man gør på sin computer, der er et digitalt værktøj. Så jeg tror også, altså, det er en meget bred kasse også at udforske med de her digitale værktøjer. Nå, men er I klar til at komme i gang? Så kommer det første dilemma her. Min lærer lærer os ikke, hvordan vi bruger værktøjerne rigtigt. Hvordan kan jeg selv lære det? Det synes jeg er et vildt godt dilemma, og det, er sådan, at det kan godt være udfordrende, hvis man ikke har lært at bruge de værktøjer, man har til rådighed. Hvad synes du, Nikolaj? Altså jeg tror, det handler om, at man skal være nysgerrig. Altså i den kommune, hvor jeg bor, som er Aarhus Kommune, der får vi en Chromebook i 0. Jeg er ikke sikker på, om det er 0. klasse, men der får vi en Chromebook til udlevering, hvor der vi også selv kan udforske i den og undersøge de værktøjer, vi selv har. Så altså for mit tilfælde, der vil det være at undersøge rigtig, rigtig meget på egen vilkår, hvordan det er, man kan bruge de her værktøjer, hvilke værktøjer der generelt er.
Altså, så hvis det er, at man sådan lidt har et basis for, hvad det er, man har, så tror jeg egentlig bare, det handler om at være nysgerrig, og selv prøve lidt at udforske, hvad der er, og opsøge de her værktøjer. Ja. Er I andre enige med det? Både og vil jeg sige, der ligger selvfølgelig også en hvad kan man sige, en stor, vigtig del i, at læreren jo er der for at lære os at bruge de forskellige værktøjer. Men jeg tror også, at det der med, som Nikolaj meget siger, det med at være nysgerrig på til at udforske det, også det der med at sætte os information på YouTube, det er også det, jeg selv har brugt rigtig meget af min tid, når der har været noget, der ikke har fungeret. Men jeg vil også prøve at spørge til råds blandt venner og familie. Tit ofte er der jo nogen, der er ældre, og man i hvert fald kender, som kan hjælpe en med det. Jeg synes, det er vildt ærgerligt, at der er så mange elever, der oplever, at de ikke bliver lært, hvordan de bruger deres digitale redskaber, fordi det kan være så vigtigt og en del af grundskolen. Men jeg tror, ligesom Rasmus siger, at så vil jeg måske kigge på nogle YouTube-videoer, der kan man komme et langt stykke, og ellers så spørge nogen, man kender til råds, fordi de har sandsynligvis også brugt nogle af dem. Ja, så det vi har snakket om og kommet frem til, det er, at man kan, hvis man er nysgerrig på det og rigtig gerne vil lære det, så kan man spørge nogen, man kender, og nogen, som du ved, ligesom også har brugt det, eller skal man finde det på YouTube eller andre steder, fordi at man er sjældent den eneste, der ligesom har brugt dem, eller har brug for at bruge dem. Her kommer dagens andet dilemma. Jeg er ordblind, men ingen af mine lærere ved, hvordan mine hjælpemidler bruges. Hvordan kan jeg så lære at bruge dem? Og det er også noget, vi lige er kommet ind på og lige har snakket lidt om. Men ligesom vores lytter har skrevet ind, så der er faktisk en masse tilladte værktøjer, som man blandt andet kan bruge, hvis man er ordblind, eller man har brug for noget ekstra i matematiktimerne. Og nogle af dem er jo tekstanalyzer, GeoGebra, AppWriter, Nota, Ord.com og så WordMath. Og de værktøjer, jeg lige har nævnt, er jo alle hjælpemidler, der ligesom de ikke tilladte digitale værktøjer kan ændre og påvirke en elevs opgave. Men hvorfor tror I, de er tilladt til forskel for de andre? Jeg tror, at der er mange af de her digitale værktøjer, som er forbudte, er sådan nogle lidt nyere nogen, så der er mange, der ikke rigtig ved, hvad de kan. Og så tror jeg, man bliver lidt forskrækket meget hurtigt omkring, hvad kan alle de her nye redskaber. Blandt andet så ChatGPT er jo et værktøj, som kan rigtig, rigtig mange ting. Men fordi vi ikke ved ret meget om det, så bliver vi meget hurtigt forskrækket over alle de her nye ting, vi kan gøre med det. Og så forbyder vi det i stedet for ligesom at lære os, hvordan vi bruger det som en god og konstruktiv del af vores undervisning. Rasmus? Helt konkret det første dilemma, det her dilemma omkring, at lærerne ikke ved, altså, om hvordan, altså sådan, jeg forstår det godt, men jeg har, altså først og fremmest som ordblind har man jo altid ret til det, der hedder en læsevejleder, som er en, der er specifikt uddannet inden for det her med at skulle hjælpe ordblinde elever med at få deres digitale værktøjer, deres generelle læsning til at blive bedre. Så der vil jeg til at sige, opsøg den læsevejleder, du har om eventuelt at kunne få noget hjælp, og har du ikke en, så har du faktisk også krav på at få en som ordblind. Det tror jeg var det første. Jeg tror virkelig, det er vigtigt, når vi tænker digitale værktøjer på den her måde, er, at noget meget af det, jeg mødte i min folkeskoletid, det var snyd. Som ordblind får du også ekstra tid til mange af prøverne, hvilket giver dig en kæmpe fordel. Men samtidig tror jeg også, at det er vigtigt, at vi kigger på, at det kan godt være, at de her, hvad kan man sige, digitale værktøjer hjælper dig rigtig meget, men det er på ingen måde snyd, og tværtimod, at det er en hjælp. Jeg brugte personligt ChatGPT, og det var egentlig, jeg fik at vide, at min lærer, det var snyd. Egentlig var det egentlig ikke fordi, at jeg brugte den til at rette hele min tekst igennem. Jeg brugte det måske mere til at få rettet min stavning, i og med, det er det, jeg har mange udfordringer med som ordblind. Og ja, jeg kan da godt se, at det er den lette udvej, men nogle gange som ordblind kan det også virke totalt overskueligt at skulle skrive en dansk stil på 4 sider. Og så tror jeg personligt, at for mig var det nemmere at nå igennem det, hvis jeg kunne skrive de 4 sider, så få en til at rette det igennem for mig. Det tror jeg også først og fremmest var nemmere, og det var sådan, min hverdag kunne hænge sammen. Ja, hvad med dig, Nikolaj? Altså, jeg tror rigtig mange af de her værktøjer, der er, det er også meget med for at udjævne det niveau og det potentiale, man har i skolen. Fordi der er rigtig mange elever, der får den her hjælp, de altså enten er sådan ordblinde eller lidt, altså ikke helt lige så godt med fagligt. Så det handler også mere om at udjævne, hvad det er, man egentlig kan opnå. Så det også er generelt nemmere at vurdere elever, altså baseret på, hvad det er, de kan, mere end en samlet skala. Fordi at de her værktøjer, de er sådan lidt nødvendige for, at eleven har samme basisgrundlag som en elev, der var på et gennemsnitligt eller højere niveau, eller ikke var ordblind, havde.
Så jeg tror mere, det handler om, at man skal have samme chance, altså man skal have samme mulighed, som elever, der ikke har brug for de her værktøjer. Ja. Så jeg hører ligesom sige sådan lidt det samme som det dilemma, vi lige har haft med, at man skal være nysgerrig på, hvordan man ligesom lærer at bruge dem, og det er ikke noget, vi skal være bange for, og det ikke nødvendigvis er snyd, men at det er et hjælpemiddel, der hjælper med at forbedre os med det, vi kan. Det næste dilemma handler om det berømte ChatGPT. Det kommer her. Mine venner bruger ChatGPT, men jeg ved ikke, hvad det er. Hvad er det, og hvad kan det bruges til? Har I nogen idé om det? Har I nogen erfaringer? ChatGPT er jo en kunstig intelligens, hvor man kan bede den om en masse forskellige ting, og så kan den komme med et svar på det. Og det er jo derfor, der er så mange, som er skræmt for den her ChatGPT. Fordi at man både kan ligesom sige, at den skal skrive en stil for mig, men man kan også bede den om at fortælle mig, hvordan jeg opbygger en god stil, eller hvordan jeg opbygger en god fremlæggelse. Så derfor så handler det rigtig meget om, hvordan vi lærer at bruge det konstruktivt ind i vores undervisning, så det bliver et hjælpemiddel, og ikke bare middel til snyd og et middel til at få skrevet hele vores aflevering, men i stedet for måske bare hjælpe os med at gøre det. Ja, Nikolaj? Altså, jeg tror rigtig meget, at man skal se på ChatGPT som både den risiko, den har, men også det potentiale, den har. Altså, fordi at ligesom med en kniv, så kan den både skære grøntsager, men den kan også dræbe et andet menneske. Altså sådan, det har potentiale for at blive noget meget, meget skidt. Men hvis det er, vi faktisk lærer, hvordan det er, man bruger det ordentligt, så kan det godt bruge noget konstruktivt. For eksempel, komme med nogle argumenter til et debatindlæg, jeg har. Altså, så det handler klart mere om, hvordan det er, vi bruger det, og hvordan det er, vi definerer resultatet af det her. Fordi at hvis man bare siger, lav en stil, og Ctrl-C, Ctrl-V på det, og bare afleverer det, så er det jo klart snyd, fordi at man ikke selv har gjort noget, ikke faktisk selv har lagt en indsats ind i det. Altså det handler om, at man skal bruge det konstruktivt, og ikke at det skal lave en stil for en. Ja. Helt generelt er ret vildt med ChatGPT og den OpenAI generelt, den her kunstig intelligens. Jeg giver dig ret, Nikolaj, at vi kan virkelig bruge det til noget forkert, men samtidig tror jeg også på, at vi kan bruge den ret positivt. Men jeg tror virkelig også, at den udfordrer den her kildekritik, som vi gerne også skulle lære i folkeskolen og generelt i grundskolen, den tror jeg virkelig bliver udfordret af ChatGPT. Ja. Og det er mere fordi, at hvis man som du siger, bare afleverer noget fra ChatGPT, og man ikke lige har læst det igennem, så er den der kildekritiske sans lidt forsvundet. Og det tror jeg helt klart, at det er noget, det vi skal kigge ind i, også hvordan kildekritik generelt fylder i folkeskolen. Ja. Fordi ChatGPT er bare for mig en ny hjemmeside, vi kan bruge til at skrive opgaver, der har været i mange år. Jeg kan så meget opgaver.com, der kan du bare gå ind og købe opgaver. Så det er jo ikke noget nyt, det er noget, man bare kan aflevere en opgave. Det, der er nyt, det er, at det er blevet markant sværere at spore de her opgaver. Så tror jeg også, at når vi bruger hjemmesider som ChatGPT, at det så også, som Rasmus siger, er vigtigt, at vi lærer at bruge vores kildekritiske sans, ligesom der er i resten af folkeskolen. Så det, jeg ligesom hører jer sige, det er, at man skal være kildekritisk over for, sådan, hvor meget man egentlig bruger det her digitale værktøj, fordi at det hurtigt kan, som jeg også siger, blive brugt til snyd, og blive set som snyd, men at vi skal lære at bruge det, og ikke være bange for det, som du også nævnte, Karoline, at det er et hjælpemiddel, og ikke et snydemiddel, hvis man kan sige det sådan. Og der er mange lærere, der faktisk mener, at brugen af digitale værktøjer, ligesom ChatGPT, forstyrrer elevernes evne til at lære emnerne ordentligt og rigtig gå i dybden med det, da det er en kunstig intelligens, der laver opgaven, og ikke eleven selv. Har I sådan en holdning til det, Karoline? Altså, jeg kan godt se, at der er et problem med, hvis vi ligesom bare copy-paster en opgave. Men jeg tror også, der er rigtig meget læring i, hvordan vi bruger det. Der er læring i, hvordan vi bruger det konstruktivt. Der er læring i, hvordan vi ligesom beder den om at gøre noget for os, som kommer til at falde ud for vores gavn. Så jeg tror, hvis vi virkelig lærer at bruge det på en måde, som bliver en værdifuld del af skolen, så har den et kæmpe potentiale. Og jeg tror, at det farlige ved ChatGPT, det kommer først, når vi ikke lærer at bruge det konstruktivt. For ved at forbyde ChatGPT, så har vi stadig udfordringerne. Vi flytter bare ansvaret for de her udfordringer ud på eleven til selv at finde ud af, hvordan vi gør det, i stedet for at tage det med ind i grundskolen og ligesom lade lærerne danne os i, hvordan vi bruger det korrekt. Ja. Personligt har jeg det meget sådan, det der med, at lærerne føler, at vi elever bliver udfordret på vores ydeevne. Det er jeg relativt meget imod, fordi at jeg tør vædde med størstedelen af lærerne i dag står og underviser foran en skærm, hvor de nok højst synligt også har brugt et eller andet digitalt værktøj, Google, you name it, for at finde ud af det, vi bliver undervist i.
Så jeg er generelt meget imod det der med, at digitale værktøjer altså udfordrer vores ydeevne. Men jeg tror også samtidig, at vi skal stadigvæk kunne læse bøger fysisk, fordi det giver os noget andet. Jeg synes virkelig, det er forkert, tror jeg, at lærer har den indsigt, at ChatGPT er sådan en snydeværktøj, eleverne bare afleverer og gider ikke tænke mere over det. Det er faktisk, tror jeg, de færreste elever, der i dag bruger det. Men generelt er jeg ret meget imod at kalde det for et snydemiddel, og kalde det for et snit, fordi det er kommet for at blive. Altså for eksempel, så kan man så sige, min gamle fysiklærer, det var meget sådan tilbage i nullerne, at altså det der computerfis, det gik igen om 10 år, så var det væk. Og i dag, der render vi alle sammen rundt med en minicomputer i lommen. Så det er bare for at sige, at jeg tror virkelig, at det her det er kommet for at blive, og det er noget, vi skal lære at leve med på den bedst mulige vis. Altså jeg tror også for at tilføje til det, så tror jeg altid, at der er elever, der vil prøve at gå ud af sin vej for at snyde. Så jeg tror ikke, det er noget, man sådan, rigtig kan adaptere til, at elever ikke kan gøre, fordi at på en eller anden måde, så kan man altid finde ud af at snyde. Altså om det er ChatGPT, om det er noget helt andet, eller noget helt tredje, det er mega lige meget. Altså man kan altid finde en måde at snyde. Så det er klart mere vigtigt, at vi lærer, hvordan vi bruger det, mere end at det bare bliver set ned på. Altså det er egentlig også det, der er sket med mobilforbud på det seneste, at når der kommer de her forbud, så er det bare som om, at man prøver at dække et problem, der stadig er der, men så glemmer man det bare ud over skolen. Altså at det er stadig noget, der rækker væk fra de vægge, man er inde i, men at det stadig er der, at det stadig er et problem. Så jeg hører ligesom sige, at det ikke skal ses ned på, at det ikke skal ses som et problem, men mere et værktøj, som der kan bruges positivt i undervisning og ikke negativt. Så synes jeg, vi skal gå videre til det sidste dilemma, der kommer her. Hvordan kan man bruge værktøjerne i skolen? Jeg tror, den måde, man bruger det på, det definerer man jo også lidt selv, fordi at jeg bruger ChatGPT på en måde, hvor jeg synes, det er konstruktivt. Men det kan jo godt være, at en lærer eller en anden elev har en anden opfatning til det. Så hvordan det er, man bruger de her værktøjer, og om det er snyd eller ej, det kommer også an på, hvad ens egen intention er med det. Ja. Så hvis man gør det for at copy-paste noget, så er det jo snyd, og det er intentionen også, at det er snyd, og for at komme udenom det. Men hvis man bare bruger det som inspirationsmiddel, nu snakker jeg også om ChatGPT, men så kommer det bare an på, hvad det er, man egentlig vil med det. Fordi jeg tror også bare, at skolen også har den tendens til, at man gerne vil kigge på et samlet overblik, og ikke så meget sådan på den enkelte situation. Fordi det handler egentlig meget om den enkelte situation, når det er, man skal vurdere det her. Jeg tror, at generelt man i skolen skal fokusere på det, man er god til. Ligesom jeg også selv har fokuseret mere på matematikken i skolen, i stedet for dansk. For jeg var 3 gange bedre til matematik. Der tror jeg også nogle gange, at det er okay at hoppe over, hvor gader er lavest. Sagt på den måde, at for mig var det okay, hvis jeg nogle gange afleverede en opgave, som basically var skrevet af ChatGPT, fordi jeg bare ikke kunne overskue det. Det tror jeg også er hvad kan man sige, min holdning til det. Det skulle okay en gang, men man springer over der, hvor gader er lavest. Og det er heller ikke hver opgave, der skal afleveres af ChatGPT, men jeg tror, det er nogle gange okay at sige nu har jeg ikke, nu vil jeg sgu hellere lige ud med vennerne, eller et eller andet. Det er også et meget stort spørgsmål. Jeg er meget enig med de 2 andre. Jeg tror virkelig, at der er virkelig mange muligheder med alle de digitale værktøjer. Vi skal bare lære at bruge dem konstruktivt i undervisning, og lære at bruge dem på en rigtig måde. Og så kommer de alle sammen til at have en eller anden værdi for vores undervisning på en eller anden måde. Uanset hvordan man bruger dem, så tror jeg på en eller anden værdi, at de kommer til at få en eller anden værdi for vores undervisning. Om ligesom Rasmus siger, at man nogle gange får afleveret noget, som måske ikke lige var en, der helt selv har skrevet det, og der måske var taget lige lidt for meget inspiration, så tror jeg også, der er en god læring i at få at vide, at det var måske ikke det rigtige. Jeg tror, der er læring i mange ting. Det var det sidste dilemma. Er der noget, som I har lyst til at tilføje? Altså for at snakke lidt mere om, de digitale værktøjer i dag fylder så meget, og faktisk også overgået ret meget det, vi kalder for bevægelse, både i undervisningen, men ikke mindst også i frikvartererne, hvor vi sidder med vores telefoner og sidder på computeren eller andet. Jeg tror måske ikke, jeg ser et problem med mængden af skærme, vi bruger i skolen. Jeg tror mere, jeg ser et problem med, hvordan vi bruger skærmene i skolen. Jeg tror sagtens, man kan kombinere både bevægelse og praktisk faglig undervisning og virkelighedsnær undervisning sammen med skærmen. Jeg tror mere, det hele måden, vi snakker omkring skærm, skal være et problem, og hvis vi fjerner skærmen, har vi løst alle verdens problemer. Det tror jeg i virkeligheden er problemet. Det giver ret i. Vi skal ikke fjerne skærmene. Skærmene er kommet for at blive. Jeg tror bare, det som min tanke er, det er, at vi vil gerne nå rigtig meget i folkeskolen og generelt i grundskolen. Spørgsmålet er bare, hvordan vi gør det. Fordi jeg tror også, du kommer nok også lidt ud på en sidebane det her,
Men jeg tror virkelig, det er vigtigt, at skærme og digitale værktøjer bliver en stor del af det, når vi tænker især praktisk nær undervisning. Fordi der er ret mange, for eksempel hvis du skal en tømmer af GeoGebro, sindssygt værktøj at kunne lige, hvordan du skal bygge den der træterrasse, og hvor mange brædder, og hvordan du skal skære dem. Altså der er generelt nogle ret smarte værktøjer, vi kan bruge, også i sløjdtimerne. Så helt enig. Jeg tror bare, at vi i hvert fald så også skal have lærerne med på det løb, fordi ellers så tror jeg, at vi også mister eleverne. For at svare på det, du sagde før, Karoline, altså jeg tror, den kultur, vi har omkring skærmene, det er klart mere det, der er problemet. Jeg tror også bare, det er rigtig, rigtig svært at ændre en kultur, fordi at det er meget svært at lave lovgivning på og lave sådan konkret politiske handling på. Så jeg tror også, for at skabe en mindre skærm, nødvendig kultur, så er det måske også at tage skærmen mere ud, sådan gradvist, at ikke nødvendigvis udfase, men mere prøve nogle eksperimenter med, at vi bruger den lidt mindre, og så prøver vi at gøre mere på for eksempel papir, eller prøve at lave en ligning på skolens udareal med kridt, eller hvad det nu end skulle være, hvor det er noget aktiv undervisning, men det er stadig den samme undervisning, man får. Helt sikkert, det er jeg også meget enig i. Jeg tror mere, at den der problematik i, vi ser skærmen som et problem, og vi er nødt til at få den ud af undervisningen, for det synes jeg virker så mærkeligt, vi vil gøre det, når vi ved, at skærmen kommer til at fylde endnu mere i fremtiden, så synes jeg, det virker så mærkeligt, at vi udfaser den, fordi skolen skal jo netop gøre os parat til fremtiden, og så virker det så mærkeligt at skulle fjerne en del af fremtiden fra vores grundskole. Jeg synes, det er en vildt fed debat, vi fik startet, og jeg hører jer alle sammen sige på flere forskellige måder, at det ikke nødvendigvis altid skal være røv til sædeundervisning, men at det skal være en god variation mellem det digitale og så det aktive i folkeskolen, så vi netop rammer alle og lærer eleverne på bedst mulig vis. Tusind tak til jer, tak til Monopolet, og tak for jer, der har sendt dilemmaer ind. Jeg synes, vi er kommet rigtig godt rundt og har ramt en masse forskellige ting. Det synes jeg er virkelig fedt, og så håber jeg, vi lyttes ved. Du har lyttet til et afsnit af Skolegården. Husk, at du altid kan indsende os dilemmaer på vores Instagram. Vi høres ved. Tak fordi du lyttede med.